Gunnars, det blev tid til at lave en video, som hård for satan. Der er Johnny Game deroppe, bare siger Gunnars, bare siger den optager. Gunnars, det blev tid til at lave en video om en lille mand. I kan allerede se ham, jeg har set den her, står der også titlen. Jeg kan ikke skrive titlen nu på video, mens jeg optager klar. Aguero, skal vi lige se ham her hurtigt? Aguero, 32 år, argentinsk gedemis. Slutter i City nu. 5 år i Atletico. Man kan også, det kan også godt være 6, alt efter hvad man tæller, ikke? Det kan, det kan faktisk også gå på 7, ikke? 2006, 7, 8, 9, 10, 11. Ja, 6 år i Atletico. Og slutter nu i City. Som er måske den bedste spiller nogensinde i... måske den bedste spiller nogensinde i City. Og derfor fortjener han en lille, lille video. Jeg synes stadig, det er synd, når man spiller i City. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg har nok svært ved at anerkende City som... De vinder også Premier League i år. Jeg har nok svært ved at anerkende City som en klub. Jeg ved ikke, hvad det er, der gør det. Jeg synes bare, at City er en lidt mærkelig klub. Nå, med Aguero spiller lidt Atletico Madrid først, og så City. Og så ser det nok ud, som om han skifter til Barca. Det er i hvert fald det, som vi... det vi forventer på Berlin på den her video, Gunnars. Jeg spiser lige noget vingummi, ikke? Vi må nok erkende, at Aguero han nok er den bedste spiller i City nogensinde. Og vi har to tweets her. Aguero, 181 mål i Premier League siden 2011-2012, der hvor han kom til. Flest mål siden 2011. Flest involveret i flest mål. Flest hat-tricks. Flest mål skudt på straffe, og flest skud på kassen siden 2011. Der er ikke så meget at sige til, at der så også nogle stats med Rooney lige før. Ja, der er ikke så meget at sige til det. Andet end Aguero, han er en kæmpe gud. Han spiller bare i en forkerte klub. Jeg kunne godt have tænkt mig, at han havde haft en røde trøje på. Det havde ikke været skidt. Det havde ikke været godt, en røde trøje på United. Det havde været for... King lækkert. Men der er ikke noget at sige andet. Vi vil bare anerkende her, når du ser de her stats siden 2011, jamen så er han helt op at støde med de bedste angriber nogensinde i Premier League. Han er helt op at støde med en Thierry Henry. Han er helt op at støde med en Alan Shearer. Han er op at støde med en Rooney. Han er op at støde med de gutter der. Nu nævnte jeg lige de bedste i min tid, ikke? Der er helt op at støde med Thierry Henry, Shearer, Rooney. Aguero. Det er det niveau, han er på nu. Helt op som det allerbedste. Det allerstørste. Nogensinde. Det er det, han er. Og han er ikke andre steder end det. Han er fortjent. Han er der. Han har gjort det vanvittigt. Og vi kan huske, at det er i den første sæson. Jeg tror faktisk, det er den første sæson. Hvor at i sidste kamp, det kan jeg huske, for jeg så den i tv. Jeg så den hele tv. Jeg kan huske det. At City og United, de sluttede af point, eller City havde et point mere end United før sidste kamp, tror jeg det var. Og United tager en sikker kamp ude mod Stoke eller Southampton eller sådan et andet. Hvor de tager en, jeg ved ikke om det er sikker, så jeg ved ikke om 1-0 eller 2-0 de vandt. Og City spiller så en kamp mod Queen's Park Rangers. Jeg kan godt fortælle dig, hvad der sker. City skal vinde kampen for at blive mester. Alle sidste spillerunde. Det der sker, det er, at Queen's Park Rangers, de får et rødt kort. Af hvem andre end Joey Barton, legenden, psykomissen, som smadrer igennem fuldstændig og får et kort, som altid. Det er en forfærdelig start på kampen for mig, men det der så sker i første halvleg er, at Queen's Park Rangers så kommer foran 1-0. Det er jo stort for mig, fordi uafgjort, eller jeg siger det taber, så er der mesterskabet til United. Der sker så det, at City får scoret igen. Jeg kan ikke huske, hvornår City får scoret igen. 1-1. Og så skal den bare holdes til sidst. Så skal den holdes til sidst. Så skal de bare sørge for, at City ikke scorer. Jeg tror, det er 2-3 minutter ind i overtiden, scorer Aguero. Og det er der, det her billede er fra. Hvor han scorer en krombold over i feltet, hvor han sparker den ind. I et kort hjørne, tror jeg det var. Og så vinder City mesterskabet i overtiden over United i sidste spillerunde. I overtiden, der kan man snakke om spænding på drengen. Så det var rigtig ærgerligt.
Ferguson havde tænkt sig at stoppe efter den sæson. Men han gik ind i omklædningsrummet og sagde, Gutters, vi kan ikke stoppe sådan her. Gutters, vi kan ikke stoppe sådan her. Vi bliver nødt til... Vi blev nødt til at sige, at Aguero, eller ikke Aguero, Ferguson han sagde, at det gode derinde, at vi er nødt til at slutte af med mesterskab, nødt til at vinde, nødt til at tage sammen, og så vinde næste år. United vandt så mesterskabet næste sæson. Jeg tror, de købte Robin van Persie, Jeg er ikke sikker på, hvor de købte Robin van Persie. Jeg tror, det var der. Men lige meget hvad, så vandt de. Jeg tror, det var rimelig sikker stil, de vandt med Robin van Persie og Rooney. Fuck, Van Persie var god. Og Van Persie er også en top angriber i, selvfølgelig, i Premier League. Det er klart, han var lige glemt. Så vandt jo egen mandskab næste år. Men Aguero, der er ikke så meget at sige til det. Hvad har han vundet? Den er lidt utydelig, den her. Hvad har han vundet? Lad os se, hvad han vundet. Så mange games der. Så mange mål. To mange mål til den der. Det er så det Premier League mål. Det er så hans overordnede mål, må det være, ikke? 73 assist. Fire Premier League. Husk nu, Steven Gerrard, han har 0. Han har 0 Premier Leagues, FA Cup 1, League Cup 5, Community Shield 3, City Player of the Year, Golden Boot, det må have det flest mål i Premier League. Så det er kun én gang på den, så man tager sig at være tæt på, ikke? Og Team of the Year, jeg ved ikke, hvad det er Team of the Year, men der er ikke så meget andet at sige, end at det er nogle lækre stats, han har. Vinde Premier League 4 gange på 10 år, som det er 10 år nu. 10, måske 9 år. Ja, det er næsten hver anden gang. Og det kan der så ikke klages over overhovedet, vel? GG's, tak, Aguero stats. Det behøver vi ikke kigge mere på. Det taler for sig selv. Og så er spørgsmålet, hvor skal han hen? Han er 32 år nu. Hvis vi søger på Aguero News, så siger den... skal se, hvad den siger. Jeg kunne ikke lige finde noget for Betcha, tror jeg. Den siger... at han skal skifte til Barca. Det er det, den siger, når vi kigger herinde på den. Aguero Incredible... Ja, jeg tror, han skifter til Barca. Det vil være et fedt move. Han skifter til Barca. Han skifter over til Messi, hans gode ven. Nu hvor Messi ikke kommer til City. Jeg tror, han skifter til Barca. Jeg tror ikke, der er så meget andet. Det er en no-brainer for Barca. Barca har ikke nogen top angriber. De har Bradford på toppen. Det synes jeg, det er Messi, der godt spiller på toppen. Det er en no-brainer for Barca. Han er 32 år, han kan godt spille i Barca i 3-4 år. Det er en no-brainer for Barca. Det er bare køb. Messis bedste ven og stadig en klasse angriber. Jeg ved ikke, hvorfor det er helt tæt på. Det er en 100% no-brainer for Barca. Og jeg er rigtig sikker på, at han skifter til Barca. Vi skal selvfølgelig holde andre muligheder åbne. Er det reelt, lige connecter? Hvad sker, ikke? Men jeg vil sige, Barca 100% connect. Barca direkte kører den i kæften. Jeg tror ikke, at det kommer til at blive andet. Jeg tror, det bliver Barca, og det er for mig et skridt op. Det er det, selvom at han vinder med Premier League, så er det Barca et skridt op. Så starter han er Atletico-dreng. Han går til City. Bliver den største legende i City nogensinde. Og slutter karrieren af i Barca. I hvert fald på topniveau. Slutter karrieren af i Barca. Og det er okay at skifte fra Atletico til Barca. Griezmann, Suarez, hver sin vej. Der er okay, der er respekt. Han går ikke til Atletico til Real. Han skifter ikke til Real. Jeg er 100% sikker på, at han skifter til Barca. Hvad siger du, Aguero? Der er ikke så meget andet at sige. En booster smager godt. Tirsdag i dag. Aguero, en gutter mand. Det er ikke en gutter mand, men han er i hvert fald virkelig god. Han er i hvert fald en fremragende ged. Vi kan ikke sige andet til det, end det er fortjent, at Aguero, det er fortjent, hvis han skifter til Barca. Det er et skridt op, selvfølgelig for City. Klubmæssigt måske ikke spillemæssigt, men klubbesmæssigt, så der skifter han til Barca og rammer toppen der. Forhåbentlig scorer mange, kommer til at score masser af mål. Så det tror jeg, de får en ny bomber og have det billigere i forhold til at købe Haaland eller Mbappe-drengen eller hvad man skal ud og købe. Så jeg tror, at de siger, at de køber Barca, de køber Aguero,
så er Messi glad, og det man skal gøre Messi glad. Og så har de Dembélé, og så har de Pedri, og Fati, når han er ved skade, ikke? Så køber de måske noget til forsvaret og Barca, eller måske et eller andet til midtbanen, et eller andet. Så behøver Barca faktisk kun lave 1-2 indkøb, så kan de køre videre med dem, de andre, de unge spillere, de har udvikler, og så kan de købe måske en Wijnaldum på midtbanen, har der været snakket om. En Wijnaldum på midtbanen, Aguero på toppen, og så måske en trospiller. Sælge Grisemanden, tror jeg, Grisemanden bliver solgt. Men lad os nu se, hvad der sker. Aguero, fremragende stats, der er ikke så meget at sige. Lad os håbe, at skifte til Barca. Det kunne være vanvittigt fedt. Udover det, lad ikke så meget at sige til det andet end. Vi ses på gennem, Gutters. Husk at like videoen, og husk, at EM starter, lad os sige, den 1. april i dag, så starter EM om fucking 2 måneder, Gutters. Når vi rammer 1. april, så er det 2 måneder og 10 dage. Så der er 2 måneder og 12 dage nu, til EM starter. Husk at være klar på det, for der kommer mange videoer om dagen, måske 3-4 videoer om dagen på den her kanal. Der kommer så meget EM. Der kommer EM-stream på main-kanalen. Det bliver fuldstændig vanvittigt. Husk nu, EM kommer snart. Vi ses. Aguero skifter til Barca. Det er mit bud i hvert fald. Hej.